Kom nu, Nelle. Kom nu, Nelle. For helvede, Nelle. Så du er ikke til en skid. Jo, jeg gør. Nelle. Har du mareridt, eller hvad? Det tror jeg. Jeg ved ikke. Vi har jo slet ikke lavet noget. Vi skal finde de rigtige bøger på Biblo. Jeg havde ret svært ved at falde i søvn i går, fordi vi skal lave fremlæggelser i dag. Det gør mig ret nervøs og giver mig hjertebanken. Jeg må bare tage mig sammen. Kvinden var afhængig af sin mand, fordi hun ikke kunne tjene penge eller uddanne sig. Pigerne blev nemlig kun undervist i at gøre rent, lave mad og passe børn. Får du det helt med? Ja. Helt ærligt. Du har jo kun lavet overskriften. Kan du lige tage det her lidt mere seriøst? Vi skal fremlægge lige om lidt. Slap du af. Det er jo ikke, fordi vi får karakter for det eller sådan noget. Det ved jeg godt, men derfor kan man jo stadigvæk godt gøre sig umage. Det er seriøst det værste, hvad jeg går ud med Luca. Hun er så doven. Det gør mig så stresset. Vi kommer til at næle den her fremlæggelse. Tror du virkelig? Jamen, og hvis det går dårligt, så skal jeg nok charmere mig ind på klassen. Hvis du så ikke går og printer ud, så gør jeg mig lige klar imens. Jo. Du kan godt, Nina. Ingen grund til at være nervøs. Og ja, det er derfor, vi synes, at 17-minutallet er mega dope. Yes, det var egentlig bare det. Ja. Ja, fantastisk. Sådan, så har vi Nynne og Luca. Luca. Og I må gerne gå. Ja. Så er det nu. Du kan godt, Nynne. Ingen grund til panik. Det bliver mega fedt. I skal alle sammen gøre klar til at blive blown away. Okay. Det er vi da. Talepapiret. Fuck. Det har jeg glemt ud på toilettet. Du er en kæmpe idiot. Lidt om 1800-tallet. Vi har glædet os alle sammen, ikke? Mm. Jeg aner ikke, hvad der lige skete. Det var sindssygt ubehageligt. Bare Luca ikke synes, jeg overreagerede totalt. Du går alt for meget op i den fremlæggelse. Altså, så vigtigt er det heller ikke. Du så totalt nøje nu lige før, at du ikke kunne få vejret. Jeg ved godt, du er ligeglad med skolen, men det er jeg altså ikke. Nynne, er du okay? Ja. Hun kunne nærmest ikke få vejret lige før. Hun begyndte bare at ryste. Du kunne ikke få vejret? Jeg plejer at have det okay med at fremlægge, og også være god i skolen, men nu kan jeg slet ikke finde ud af noget som helst. Ej, ved du hvad, Nynne, det kan jeg faktisk slet ikke genkende, det du siger. Du er da helt vildt god i skolen. Det er da måske, fordi du har så høje forventninger til dig selv, at det spænder ben for dig. Ja. Men jeg gider ikke at være hende med angst. Det bliver du heller ikke. Absolut ikke. Og ærligt, angst er altså ikke noget, man skal skamme sig over overhovedet. Og vi ved heller ikke, om det er angst. Lad os lige holde tungen lige i munden, ikke? Selvom det er lidt flot at indrømme, at jeg stresser så meget over skolen, er det faktisk meget rart at få noget hjælp. For det har godt nok fyldt meget på det sidste. Hvis du selv oplever angst og har mange bange tanker, kan du ringe eller skrive til børnetelefonen på 116 111. Her sidder der altid en voksen klar til at lytte. Det her var bare et enkelt afsnit af Klassen, og du kan se mange flere på DR Ultra på DR TV ved at klikke lige her.